Arbejdsmiljøkoordinatoruddannelsen er en uddannelse for dem, som skal koordinere sikkerhed og sundhed på større bygge- og anlægsprojekter. Sådan, at der er en sikker og sund arbejdsplads mellem de forskellige entreprenører på projekter. Målgruppen for arbejdsmiljøkoordinatoruddannelsen, det er personer, som skal koordinere sikkerhed og sundhed på store byggepladser, det vil sige, hvor der er mere, altså beskæftiget mere end 10 samtidig. Og det, der er opgaven, det er at koordinere sikkerheden og sundheden mellem de forskellige entreprenører på bygge- og anlægsprojekter. Så det kan være byggeledere, det kan være entreprenører, arkitekter, rådgivere osv. Men for det ud af at deltage på arbejdsmiljøkoordinatoruddannelsen, at man får en lovpligtig uddannelse, og den skal man have for overhovedet at arbejde med at koordinere sikkerhed og sundhed på større byggepladser. Man får også det ud af det, at man får arbejdet med sin risikokompetence, kan man sige. Man får en kompetence til at vurdere, hvilke risici er der for bygge- og anlægsprojekter, og hvordan forebygger man på en måde, så alle kan færdes sikkert og sundt på større bygge- og anlægsprojekter. Det, der er særligt ved at tage uddannelsen hos Dansk Industri, det er, at vi er i tæt dialog med vores medlemsvirksomheder inden for bygge- og anlæg. Vi har udbudt den her uddannelse i mange år nu, og underviserne ved, hvad der foregår i branchen, og vi udvikler hele tiden indholdet på uddannelsen i forhold til det, vi ved fra branchen, at der er nødvendigt at undervise i.